geografer. Indtil vi ses igen, så vil jeg lige give jer lidt information om olie- og gasdannelse, dens forhistorie, hvordan den er dannet og hvor den findes henne, sådan så I kan spille et spil, der handler om at finde olie. Quest for Oil, og det passer jo meget godt med kategori 2 inden for studieaktivitetsmodel, det her med at uden for undervisningen at arbejde med nogle forskellige fagrelevante ting. Den her olie- og gasdannelse, den starter helt tilbage i Perm, kan man godt sige, for 250 millioner år siden. Der opstår der en riftdannelse. Den opstår her omkring Oslofjorden, og tværs over det, som vi jo i dag kalder Danmark, der kommer simpelthen til at ligge det, som vi kalder Sorgenfrey-Tornquist-zonen. Det starter med at være nogle forkastninger, og så sker der sådan en decideret rift, og vi ser det i dag nede i Afrika med Great Rift Valley og det Røde Hav og den arabiske halvø, som på en måde er på vej til at blive til et ocean. Men om det går så langt som til at blive til et ocean, det er sjældent tilfældet. Og det er heller ikke tilfældet på det her tidspunkt i Perm. Vi har det store Pangea, der ligger på det her tidspunkt her, og vi kan se, der er opstået en lille smule her omkring Danmark, en åbning, en rift. Hvis vi går lidt tættere på, så kan man se, at Grønland ligger her, og Sverige og Norge ligger her. Så det hele ligger ret tæt, men så har vi altså en begyndende spredning. Det er også det, vi ser her, en spredning her, og faktisk også en spredning her imellem Grønland og Norge og Sverige. Der er slet ikke noget, der hedder Island på det her tidspunkt. Men det bliver altså kun til en forkastningszone. Der sker faktisk en afkøling og en indsynkning igen, og der dannes aflejringer, og der sedimenteres her på bunden af den her rift. Vi kender dog stadigvæk til de her brudzoner i dag, Sorgenfrey-Tornquist-zonen. Alle de gule pletter, de viser, hvor der er jordskælv i dag. I slutningen af Perm, der sker der en landhævning, og det vil sige, at området det bliver sådan et lavt bassin, hvor at der er ret meget salt, og der sker en stor fordampning, og saltet det aflejres på bunden. Det bliver så på et tidspunkt til et saltlag med nogle nye aflejringer senere i perioden, der ligger ovenpå. Men når salt kommer under tryk, så begynder det at blive plastisk flydende, og når det når sådan en plastisk flydende konsistens, så kan det begynde at flyde opad, fordi det har en lav densitet, og så kan det danne decideret saltdiapir, og det har noget med olie- og gas reservoir at gøre, og det skal vi se lidt nærmere på senere. I Trias for 230 millioner år siden, der er det her Permhav, det er tørret ind, så nu har vi faktisk et meget sådan ørkenagtigt, tørt flodsletteområde. Og det er typisk sand og ler, der aflejres på det her tidspunkt. Og hvis vi kigger hernede på sådan Danmarkskortet, og herover har vi Sverige og Norge, jamen, så kan vi se, at det orange område, det er sådan typiske sand- og leraflejringer. Og så er der en lille smule indsø tilbage, måske fra Permtiden. Men sidst i Trias, der opstår der altså et hav igen. Og vi har stadigvæk nogle sand- og leraflejringer her. Sådan på den, faktisk i den tidligere forkastningszone, der er det er sådan kommet over havniveau igen. Så kommer vi op i Juraperioden for 200 millioner år siden. Så opstår der en riftdannelse igen og et begyndende Atlanterhav. Og denne gang så er det ikke Oslofjorden og Sorgenfrey-Tornquist-zonen, men faktisk ude i Nordsøen, at der opstår sådan en begyndende oceanbundsspredning. Og det betyder jo, at der kunne være kommet et Atlanterhav, men der sker en indsynkning igen, og det bliver altså ikke til mere. Tværtimod så bliver området sådan et meget lavtliggende bassinområde, og der kommer øer, og det betyder, at det er det, man vil kalde for det som typisk ligner de indre danske farvande i dag, hvor der måske er svært ved at blive sådan decideret udskiftet vand med de store oceaner, nogle steder, hvis det er sådan meget lavbundet. Og det betyder så også, at det plankton og de alger, der måtte være i området, jamen når det så aflejres på bunden, jamen så er det jo forholdsvis iltfattige forhold, de aflejres i, og det vil sige, at forrådnelsesprocessen er stort set ikke den gør sig stort set ikke gældende. Det betyder så også, at det her kul, det kan komme til at ligge hen
i lang tid som sådan et lag, og så kommer der nye lag på senere i perioder. Og det kan altså betyde, at når det på et vist tidspunkt kommer under tryk, jamen så kan det omdannes til olie og gas. I kridttiden, der opstår der så til gengæld en havspejlstigning, og Danmark kommer til at ligge i et område, hvor der sådan er forholdsvis dybt. Vi får et kridthav bestående af en masse havdyr med kalkskaller, og når de så dør, jamen, så aflejres de på bunden. På bunden af det her hav, jamen, så kommer der så til at opstå de her blandt andet kridtaflejringer, vi ser her, og kalk. Men der er også sandaflejringer, der kommer i den her periode efter vi har vores kul, eller vores karbon, som er blevet aflejret tidligere. I sand og kalk, jamen, der er der en høj permeabilitet, det vil sige, det er det er nemt at gennemstrømme med vand, og der er store luftporer her imellem. Det har betydning for olie, altså olies muligheder for at trænge igennem området. Og når vi når op til tertiær, altså op for 65 millioner år siden, og faktisk helt op til for kun 1,8 millioner år siden, der hedder det stadigvæk også tertiærtid, så er det ikke længere kridthav vi har. Så er det sådan faktisk et mere lerholdige aflejringer, vi ser på i undergrunden. Der kan stadigvæk godt være noget kalk i, men det er typisk en leret og kalkholdig aflejring, og det er mere svært gennemtrængeligt, det vil sige, det har altså en lavere permeabilitet. Så når vi kigger på vores olie- og gasdannelse, så er det altså således, at olie har en lavere densitet end vand, det vil sige, det vil migrere opad, hvis det har muligheden, og det er ligesom, at der vil ske en udskiftning mellem olie og vand, jamen så vil olien lægge sig øverst. Og det vil sige, i sådan nogle lag med en høj permeabilitet, hvor der altså er luft imellem porerne, eller vand, jamen så vil olien blive skiftet ud med vandet, som så vil trænge opad, og vandet vil så trænge nedad. Det er også det, vi ser herovre, hvor plankton og alger er aflejret på det her iltfattige hav. Så kommer der nye aflejringer ovenpå, som måske typisk er sand og kalk. Senere vil der så opstå ler, og så nogle senere aflejringer, noget af det, vi kender i dag. Og når så at olie, eller de her kulbrinter, som det er, når de når over et højt tryk, og når op på 120 grader, jamen så begynder de at migrere opad. Og de kan jo kun migrere opad, så længe at der er en høj permeabilitet i lagene. Nogle gange så kan gassen og olien faktisk migrere hele vejen op til oceanbunden. Men steder er der også ligesom en form for sejl, fordi at lagene kan have en høj eller lav permeabilitet, og det er sådan typisk i lerlag. Og det som vi typisk ser ude i Nordsøen, jamen det er så, at vi har de her områder med, som er kildebjergarten, hvor vores organiske materiale er blevet aflejret i sin tid. Så er de så trængt op i et porøst materiale, kalk, sand, og så har de så ikke kunne komme længere op end til leret, og herefter er det så, så forsøger det så at bevæge sig op til nogle lommer, og hvis der for eksempel er en forkastning, så kan der være en lomme eller en fælde her, hvor der simpelthen er plads til, at olien og gassen kan trænge op. Og det er jo så her kunsten er som olieproducent at finde de her lommer og fælder. Ude i Nordsøen, jamen, så er det typisk her i forbindelse med forkastningszoner. Der kan der være en fælde her. Og det kan så også være i forbindelse med saltdiapirer. Det er derfor, jeg nævner det her med perm og de her saltlag. Fordi de trænger jo opad, og det betyder også, at de her porøse lag, de bliver presset opad, og olien og gassen kan så dermed blive presset længere op, og det vil sige, at det bliver nemmere for en olie- og en gasproducent at bore sig ned til de her lag. Når man skal finde olie og gas, jamen, så gør man det nu til dags, at man laver seismiske målinger eksempel ude i Nordsøen, sender lydbølger ned i jorden, som så reflekteres, og så optages de via nogle mikrofoner. Og så kan man på den måde ligesom skabe sig et billede af, hvad det er for en bund, man har med at gøre. Det ser for eksempel sådan her ud, et seismisk tværsnit, og her har vi ligesom havbunden op ved 0 km dybde, og så 3 km dybde og 6 km dybde. Umiddelbart så er der nogle meget sådan
lige vandrette lag her, men vi kan også godt se, at der er nogle områder, der skaber noget uro. Der kunne godt være tale om nogle forkastninger. Og det er ganske rigtigt. Her viser det sig faktisk, at vi har en forkastning, og det viser sig faktisk også, at vi har en saltdiapir her. Og det vil sige, at nu kan man begynde at vurdere, hvor det så er, at vi har nogle mulige fælder, hvor olien kan trænge op, og hvor man måske kan bore efter den. Her har vi et tværsnit af Olesøen, her Nordsøen, her har vi England, her har vi Jylland, og så har man lavet et tværsnit. Og der kan man se de forskellige lag, der jo sådan set er aflejret i det her område, i indsynkningerne. Men i og med, at der er sket forkastninger til forskellig tid, altså nogle riftdannelser, brud og jordskælv, jamen så ligger lagene forskudt, og det betyder jo så altså også, at der kan dannes de her lommer. Og et sted er for eksempel her med en forkastning, hvor der er opstået en lomme, en forkastningsfælde. Et andet sted er her en foldefælde, og et tredje sted her, det er sådan en saltdiapirfælde. I dag der har vi i Danmark ude i Nordsøen nogle oliegasfelter, eller olie- og gasfelter må vi hellere kalde det, og de bliver så ført tilbage, altså når man har boret boret efter de her områder, eller efter olien, jamen så bliver det så ledt af en olieledning ind til raffinaderierne, vores 3 raffinaderier, og gassen bliver ført af en anden ledning ind til Danmark. Og det fører mig sådan set frem til, at I nu skal prøve at spille det her spil, der hedder Quest for Oil. Det er et Mærsk-spil, og det kan godt være lidt svært. Men i henhold til den tekst, som I skulle læse til sidste gang, så prøv at overveje, hvilken tilgang man som lærer skal have til sådan et spil her. Fordi man kan have flere tilgang til den. Man kunne, ifølge Brunn her, der kan man så have en underholdende tilgang, eller en styrende tilgang, eller en mere risikovillig tilgang. Prøv sådan at læse teksten og sådan se, hvad er sådan mest hensigtsmæssigt i forhold til hvilken undervisning. Og så kan I jo prøve at overveje, om der findes nogle andre geologispil, som handler lidt om det her med olie- og gasdannelse eller pladetektonik på en eller anden måde, og overveje, hvilke tilgange der egner sig bedst til en bestemt form for undervisning. Jeg kan være lige sådan kort kan vise jer, hvordan man kommer ind i spillet. Quest for Oil her. Og skal vi se en gang. Det kan godt tage lidt tid, før den finder frem til det. Select language. Og så er vi i gang med noget lyd her. Single player, normalt spil. Og så vælger man så et område, man gerne vil spille. Et sted i verden, hvor man gerne vil. Vi kan jo prøve Qatar her. Start game. Og den har jeg aldrig prøvet før, så det kan være, at jeg er rimelig dårlig til den. Så gør man sig klar, og man spiller mod en fiktiv modstander. Og her har du et skib, og du vil gerne afsted. Her er der et dårligt lavt reservoir, så her vil vi ikke være. Vi prøver at køre herhen med vores skib. Vi kan se, at vi har et par andre modstandere. Og så har vi tiden her, og vi har pengene, vi bruger. Og der er stadigvæk et lavt potentiale for olie. Og vi prøver at se, og herover kan man så se, hvor vi sådan er henne i forhold til en ø. Og så må man bare prøve sig frem her. Vi prøver videre. Så vi skal være heldige at finde noget olie et sted. Og ellers så prøver I bare selv videre. Her er der noget middel, så trykker vi sådan her. Borelicens, det koster 6 milliarder. Og ja, så skal vi lige trykke på den her, og det analyserer seismisk analyse. Så henter vi en seismisk analyse af området. Og det er så her, der har vi nogle forkastningszoner, og vi har nogle forskellige lag, der ligger forskudt. Så kan jeg få nogle råd herovre, det koster lige lidt penge, men så kan man jo prøve at se en gang. Her kunne der jo godt være et porøst lag. Der er en høj permeabilitet, men hvad har vi her ovenover? Der har vi måske noget også løst noget, så måske skal vi snarere kigge hernede, fordi vi skal have det her, det må være, det er en lav permeabilitet. Der kunne godt være noget her, måske. Lad os prøve at analysere det. Der var ikke noget der, så prøver vi lige herover og analysere det. Der var heller ikke noget. Måske er vi heldige, der kunne være noget her.
Øh,